Nå, nu er vi på vej ud til the man to go to, hvis man skal til at vende sin halslæge og er sanger. Så det er ret fedt. Det foregår på den måde, at I får et kamera ind i munden, og så går det ligesom ned i halsen og filmer stemmelæberne. Altså, jeg har prøvet det før for mange år siden. Okay. Jeg kan ikke huske, hvordan det føltes, eller hvordan det så ud, eller noget. Det er 2 år siden, fordi jeg havde havet. Vi har rapperen og hende, der ikke tror, hun er sanger, og så pianisten herovre, som heller ikke vil sige, hun er sanger. Okay, det vi skal nu, det er, at vi skal have lavet en slags lydprøve på de her 3 dejlige dybdedeltagere. Så jeg tror, jeg vil starte med en lidt af en, jeg selv har skrevet, som hedder Ansvar, som er meget tæt på lige nu, fordi den handler om at komme videre i sit liv ovenpå en kærestesorg. Åh, det er lidt grænseoverskridende, men den kommer. Yes. Du burde bare droppe din naive redningsplan og tage og spare de kræfter, for han giver ikke noget tilbage. Du prøver stadig, så jeg tænker, om du munden er blevet blind. Hisser dig op og giver aldrig op ved en og pille ved hans sind. Men det er lukket terræn, selvom dit temperament kan eksplodere, kan du ikke springe dig ind. For drengen trænger til en lang line. De ord, han længes for at dele, bliver aldrig dine. Han har ikke mands mod til at sige fra, så han venter bare, det er dig, der tager den. Et problem, jeg har, er, at når jeg kommer op i de høje toner, så bliver jeg pludselig nervøs. Sådan psykisk, og det betyder, at det knækker. Hvis jeg er helt alene og har øvet rigtig meget, så kan jeg sådan altid få de her toner og meget højere op. Men når jeg gør det foran andre, så forsvinder det. My divine, 'cause I... Jeg prøver at finde min tonalitet, eller hvad man siger, som er det, jeg kæmper meget med i øjeblikket. At finde den tone, hvor jeg finder mig, eller befinder mig bedst. Men lad os prøve. Believe me when I tell you, I will try to understand. Believe me when I tell you, I could never kill a man. But to know that another man's holding you tight hurts me, little darling, through the morning, through the night. Det her, den kigger nedad. Men I ved, stemmebåndet sidder nede i halsen. Halsen, den går opad, ligesom sådan en skorsten. Mens munden og tungen går vandret henad. Ikke? Så vi har sådan en vinkel, vi skal have kigget forbi. Mm-hmm. Jeg rapper mest, egentlig. Ja. Ja. Kan du lave sådan en lille tone, hvor du siger sådan her? Ja, altså nu? Ja. Ja, ja. Når der kommer sådan lidt for meget luft ud, når jeg skal sådan holde lidt tilbage med min støtte. Så bliver du nødt til at afkorte det, jeg vil synge, eller? Ja, altså jeg kan holde kortere fraser, og ja. Prøv at vippe fremad mod mig. Og så række tone mig. Og så nakken lidt tilbage. Så er det, yes. Og så siger du bare, Ja, du har et par fuldstændig normale stemmebånd. Det er godt. Ret ryggen. Vip fra med mig, ret ryg. Yes, ræk tunge af mig. Og dyb tone.
Lukker det helt tæt? Mit øre siger nej. Ja. I toppen. Ja, i randfunktionen. Ligesom hvis du har stået og sunget for nogen, ikke? Fordi du har publikum på. Der er en fremmed mand, der sidder og trækker dig i tungen. Du har den her inde i halsen, og det du tænker allermest på, det er, jeg vil gerne undgå at kaste op. Så der er ikke noget, der er intet unormalt i din stemme her. Det er en stemme, der kan bære dig helt til Metropolitan, hvis det er det, du skal til. Du prøver at sige. Det er et par meget fine stemmebånd. Fuldstændig fin rand, og du er i øvrigt heller ikke en af dem, der sådan lige åbenbart et massivt baglukkeproblem. Se, meget, meget flot stemmelukke der. Det er ikke det samme som, at du ikke kan have stemmeproblemer. Men hvis du har nogen, så er det i hvert fald ikke nogen, der ødelægger din stemmebånd, som du ser ud lige der. Så skal du tage en dyb indånding igennem næsen, og så skal du ånde ud igennem munden, forceret alt, hvad du har på så kort tid som muligt. Sejt. Super. Tag en dyb indånding, pust og løber lidt af ryggen op mod loftet. Få ud af et smidt hjerte og før kroppen fremover og ned. Jeg er inde i sådan en fase, hvor at den der, det som man, nu min mor er psykolog, så jeg er meget vant til den terminologi, det som man kalder overjaget, eller sådan den der sådan, fuck det der, sådan moralen, og sådan, og sådan, jeg skulle det der nu, og jeg skal gøre det der, og sådan, hvorfor er det ikke sådan der? Mm. Den er meget stærk hos mig lige nu, fordi jeg lige har været igennem en fucking stor krise. Ja. Og så når jeg er nede, når jeg er deprimeret, så bliver den bare meget tydelig, og så når jeg skal lave de der fucking stræk der, så er det virkelig svært at komme ind i den der sådan lidt mere intuitive, underbevidste, eller sådan... Selvfølgelig. Selvom jeg prøver, men altså... Det kan jeg vildt godt forstå, det giver også god mening. Hvordan er det egentlig sind at køre rundt med os? Ja. Ja. Og er jeg de her tanker? Hvis jeg kan tage et skridt til siden, så bliver jeg jo nødt til at være noget mere end de her tanker. Ellers så kunne jeg ikke observere det. Nej. Ja. Så, det skal vi starte med. Mm-hmm. Det er åbningsmeditationen. Den starter helt, som det altid gør, og så går vi over i sådan en tibetansk syvtalsmeditation. Sweet. Og der skal du placere dine hænder et eller andet sted på din lår, hvor du kan mærke, at du kan bevare en dyb ryg, samtidig med, at du breder ud og åbner på forsiden. Og luk dine øjne.
Det bøjede knæ ned i jorden. Men i en eller anden fremtid. Og ræk hele vejen op mod himlen. Udva hastasana. På udånden samle håndfladerne. Og fold hele vejen dybt foran ned. Uttanasana. Og igen, hvis du vil få det balancen. Flex hovedet. Hovedet trækker væk fra kroppen. Armen trækker ind fra kroppen. Så nu skal du se, om du ikke kan bøje dine knæ rigtig meget, løfte hele lænevægten fremad og svæve frem til dine hænder, altså hoppe, svæve. Nu får du en yoga-blok imellem dine læge. Mm-hmm. Bøje dine knæ, løft hælene højt op, lænevægten fremad og svæve frem til dine hænder. Jubi! Og skuldrene vokser væk fra hinanden. Måske kan du vinkle foden hele vejen omkring. Ja, ja, ja. Lige præcis. Lige præcis. Er det godt? Overarm og knæ hele tiden ind mod hinanden. Det er simpelthen et balancepunkt. Løft numsen op. Ja, ja, ja. Lige præcis. Lige præcis. Mm. Din ben simpelthen kan hvile på dine meget, meget stærke arme. Ja, ja, ja. Woo! Han er vist op og svæve. Sejt. Ja, ja, super godt, super godt. Og bare tilbage med dig. Rest og rest og rest. Ja. Ja, super. Så bare stop der. Lige inden du begynder at ryste alt for vildt. Ja. Så du er lige på grænsen. Mm. Det er der, hvor det rykker. Ja, sådan. Flot. Det er bitch. Ja, jeg ved godt, det er en bitch. Det var rigtig godt, det slap. Super. Mm-hmm. Super. Og gumle. Mm. Now you move around. Yes, yes. Du hele tiden er der, hvor du skal. Og så
hænderne imellem her, og så kram ind over det. Måske først og fremmest, hvad for en hjemmepraksis har du valgt? Jeg har faktisk ikke valgt endnu. Nej. Ellers så tager jeg måske skulderen. Det er måske bedst for mig. Altså det var den, jeg næsten havde regnet med, at du kom til at vælge. Ja. Fordi du har noget med skuldrene. Ja. Faktisk bare hundestrækken har jeg nogle gange lidt tvivl om, jeg gør det rigtigt. Fordi jeg synes, det gør mere ondt, end det burde. Det er nok på grund af din skulder, at det er sådan. Fordi at den er jo vægtbærende på arme og hænder og skuldre. Træk af. Jeg kan næsten høre det. Ja. Det ser altså bedre ud. De er begge to faldet en centimeter eller sådan noget ned nu. Du kan se, måske er der en lille forskel på venstre, lidt længere ned end højre, ikke? Ja, det er det. Ja. Og din smerte sidder i venstre. Men jeg kan godt fortælle dig, at det er mere hårdt over i højre. Så sandsynligheden for, at du ved din gamle skade der ved venstre skulderblad, har kompenseret, altså overkompenseret i højre side, er ret stor. Det føles meget, meget bedre. Det gør det. Ja. Men man kan ikke lige få sådan en hver gang, man skal ind i hundestræk. Så starter vi simpelthen med kæbens holdningsmuskel, temporalis, som breder sig som en vifteform fra det yderste af kindbenet i tre retninger. Hvis det er fint, hvor der løber i tre retninger, derfor masserer vi i tre retninger. Så det ene er lige op, det andet er ud til siden, skråt bagud, og det sidste går lige bagud, helt bagud. Tre fingre, og så trækker lige op i tre cirkler. Så tre gange tre cirkler. Tilbage til tændingerne og gentage det samme 3 gange 3, og den her gang skråt bagud. Det ser sådan her ud. Okay. Yes, så du laver papegøjen nu. Godt. Lige præcis sådan her. Så den næste er den, jeg nævnte tidligere, med seter, den er meget, meget stærke. Vi slipper underkinden. Og så laver man 3 cirkler lige nedad. Så hvis man laver det dagligt, hvilket I skal til i den næste uge, så giver det, kan det i hvert fald give ret hurtigt skib. Det er godt. Og nu skal vi have fat i en dejlig muskel, der lyder navnet pituitary gluteus. Er nogen af jer, der har prøvet det her klar? Mathias? Nej. Finger på jorden lige præcis. Jeg er simpelthen på vej herop. Okay? Bare fra indersiden. Så jeg går ind og søger ligesom den her vej op igen. Så langt op man kan komme. Det er netop det individuelle aspekt, vi tager fat på nu jo. Så jeg har imod på det. Det kunne være lidt skidt. Så bare lad mig så hårdt, som vi gjorde nu. Kan man godt ikke også? Ja, man kan godt ikke også. Ja. Okay. Okay, bare hårdt. Ja. She gets spit in the eyes of fools as I ask her to focus on sailors. Står det der? Yes. Thank you.
i den her hjemmepraksis vil jeg virkelig gerne tage det der hofteblod, men jeg kan ikke rigtig gøre det, tror jeg. Det er hofter. Helt klart. Ja. De er kæmpe problem. Jeg kan næsten ikke lave de der øvelser, fordi de låser simpelthen. Relax i den løftede fod. Det er godt for balancen. Og ser du også her, at skuldrene vokser væk fra hinanden. Måske til sidst ræk eller start. Okay. Lægger lige dine skuldre i. God alignment først. Og se om du kan lade hofterne blive rigtig, rigtig tunge. Er det så for dig nu her på udånding at stable hofterne over på hinanden? Det er vildt ubehageligt. Det er vildt ubehageligt. Det kan jeg ikke. Det begynder allerede nu i okay. Min venstre hofte. Bøj i knæet. Bøj i knæet. Hjælper det? Lille smule. Ja, se om du kan stable lidt mere. Ja, det begynder virkelig. Ja. Super. Og der skal du stå i enormt kort tid. Du skal stå i enormt kort tid. Så nu på udånding, så skal du føre foden frem på indersiden af din højre håndflade. Så du fører foden hele vejen frem på indersiden. Godt. Strik med dem sådan. Ja. Lige præcis. Så går jeg ned i hovedet, ikke også? Ja. Altså, kan du mærke noget i hoften, når du gør den her? Ja, rigtig meget. Altså, når, ja. Når jeg trækker ned, ikke, så føles det vildt godt. Ja. Fedt. Yes. Føler du dig sådan ok klædt på nu til at kunne lave det her derhjemme? Ja, det er muligt, at jeg lige skal sidde og skrive ned. Det tror jeg er en god idé.
Skal vi snakke en lille smule om, hvad der skete i onsdags? Jo, det kan vi godt. Ja. Jamen, jeg ved du hvad? Jeg ved ikke, hvorfor jeg fik det så dårligt. Jeg var bare sådan, jeg synes bare, det her, det er for meget for mig, og jeg kommer enten til græde, ellers så skal jeg bare gå. Mm. Og jeg havde ikke lyst til at begynde at hyle over noget så dumt, som at jeg ikke kunne finde ud af at danse. Så gik jeg. Faktisk, jeg er, hvad hedder det, self-conscious med at danse generelt. Ja, jeg har følt bare flov over, at det er engelsk konservatisme, som min mor måske har. Mm. Var, at jeg kunne føle det i mig selv, selvom jeg går rundt og sådan plejer at være ret stolt over, at jeg er den liberale og fri i familien. Ja. Så kunne jeg pludselig mærke, at jeg overhovedet ikke var det. Hvis man går helt i stå og er totalt akavet og mærkelig i sin krop og kan ikke noget af det, så er det det, der sker. Så er det det, man gør. Så står man der. Der er ikke noget, der er godt eller skidt eller noget, vi skal opnå eller opfylde. Det er ikke noget bestemt, vi er ude efter. Så personligt midten har lukket øjnene. Os, der står omkring, vi har åbne øjne. Og det, der er spændende, det er selvfølgelig, at der er nogle andre udenfra, der kan ligesom sætte et perspektiv på, hvordan man ligesom bevæger sig i kroppen. Hvad er det for en historie, der bliver fortalt? Hvad siger du? Vi har ikke musik. Og der er ikke musik. Mm. Man kan jo synge, måske til. Ja. Thank you.
Altså, det var så roligt. Altså, du vidste, at du var så voldsom i virkeligheden. Du var sindssygt meget i det her område. Jeg havde ikke lyst til, at folk de kunne analysere mig så tydeligt. Mm. Ja, fordi man er blottet. Man er meget blottet. Det er og det, der sker i løbet af de 3 minutter, det er jo også tit, at man kan se sådan folk enten fjoller lidt, eller sådan, de tager sin skjold på, så begynder de at lave underholdning eller humor, fordi at de ikke rigtig bærer det der med at stå så sårbar i situationen. Ja. Så tror jeg faktisk, at vi hiver dig ind med det samme, Mathias. Ja. Vi rykker tættere om, Mathias, du kan bare stemme. Kunne du på noget tidspunkt hengive dig til en mere meditativ tilstand, eller hvordan? Ikke rigtigt. Altså, jeg prøvede virkelig, men så kom der bare det der. Ja. Altså, ja. Det, der også handlede om rigtig meget i onsdags, det var også ture at stå i en akavethed. Ture at stå i noget, der måske føles lidt smertefuldt eller lidt farligt, ikke? Og så se, om man kan ånde igennem det. Det er jo også det, man oplever i yoga, og når ting er hårdt psykisk, og hvis ting driller med stemmen også, altså, så skal man kunne ånde igennem det på en eller anden måde. Det er jo den måde, vi bærer os selv igennem livet på. Så det var også en øvelse i det. Jeg aner ikke, hvordan det har set ud, ligesom. Altså, det er sådan, men det er lidt spøjst, men det var en fed oplevelse, så tak, fordi du muliggjorde det. Ja. Lad lige starte med bare at observere det spontane åndedræt. Tillad øjenæblerne at hvile lidt dybere ind i øjenhulerne. Lad kæben hænge tungt i begge sider. Hvile lidt adskilt fra hinanden. Og tillad tungen at blive bred og blød i undermunden. Thank you.
udvinder en vejrtrækning. Jeg spørger, at du ikke overstiger tempoet, når du er foran. Jeg synes ikke rigtigt, at jeg sådan tabte den. Nej, overhovedet. Ja. Kom slet ikke i tvivl. Mm. Fint. Var der noget, sådan, som du mærkede? Ikke noget smertefuldt? Eller? Ikke noget smerte, nej. Nej. Godt. Altså de sidste par dage, når jeg har lavet sådan noget i den stil her, så har jeg haft meget mere sådan hjertebanken og sådan svært ved sådan at dykke ind i det. Mm. Men virkelig sådan rolig. Fedt. Ikke så mange forstyrrende tanker eller et eller andet. Bare ro på. Så vi kan holde det, så bliver det større og større ballon. Yes. Og navnet går ind og op, og så søg. But. Og bevar udvidelsen mellem hver gang. Super. Slip i skuldrene. Og søg. But to know that another man's holding you tight. Slip. Meget fint, hvis I synger. Mm. Super. Super godt holdt. Og før han er med brystet. Ja, det var altså vildt. Ja. Hagen ned. Nu skal du kun tænke på det der med hagen ned. But to know that another man's holding you tight hurts me, little darling. Through the morning, through the night. Ja, yeah. Fedt, super. But the film is a saddening bore, 'cause she's lived it 10 times or more. She could spit in the eyes of fools as I ask her to focus on sailors. Jeg kan ikke huske tonearten. Oh man, wonder if you'll ever know. He's in the best-selling show.
Is there life on Mars? Klart herovre, der er et eller andet. Ja. Og nu bliver tungen ude, og bare lad tungespidsen søge ned mod hagen, så du virkelig får strukket tungeroden. Hvor der tit sidder mange spændinger. Så langt tungen du overhovedet kan lave. Og før hagen ned mod brystet. Og om dybt ind i nær. Sailors fighting in the dance hall. Oh man, look at those cavemen go. It's the freakiest show. Take a look at the lawman beating up the wrong guy. Oh man, wonder if you'll ever know. He's in the best-selling show. Is the life on Mars? Yay, man! Kæft for fedt! Altså, måske skal vi bare rykke den lidt, så du skal sidde med ballerne lidt udenfor stolkanten. Så du skal simpelthen sidde lidt udenfor stolkanten. Ja, okay. Så ballerne er udenfor, så du kan mærke hele ryggen. Hernede starter du på spænd, og det er her, de her hæsidepunkter også sidder. Så det her, du lige skal ligesom folde det yderste led ind, og så trække lidt ned. Sejt, Clara. Rigtig sejt. Kom der slim? Ja, jeg tror, det er slim. Jeg ved ikke, hvad det er. Når du skal synke, så er det slim. Ja. Og det er godt slim. Det er der, der smører stemmelæberne. Det er gode slim. Det er måske for højt. Prøv bare at starte der, hvor du kan. I would burn up this sorry world with my hand and my heart and mine. Oh, hand and heart and mine. Yay! En sidste ting, hvor du skal lave din bøv ligesom nu. Så lægger du hovedet tilbage. Rækker tungen ud. Og så laver du et blidt snork skråt bagud og op. Op og syng. Skråt bagud og op. Ja, tungen er med på at lave det her lukke. Så se om du kan gøre det en gang. Og det er fint, at det bare er sådan blidt med tungen ud. Ja, ja, ja. Lige præcis. Og lige komme op og lige sådan shake it off. Okay. Klarer du, hvad der sker, når du snorker på den måde der? Så siger stemmelæberne bagfra, og fortil så siger de bare sådan, zup, så lukker de. Det vil sige, der kommer kerne på stemmen. Så finder jeg lige det gamle skema frem, så kan vi lige kigge. Skal vi lige kigge? Ja, men du er faktisk stadig en lille smule. Og det er faktisk en gang en lille smule, det her. Altså, det er ret meget, hvis man stiger sådan en 0,1. Så det er et godt resultat. Jamen, det er da dejligt. Ja, og så bliver det spændende at se med de andre. Det er jo kun den der ene af de tre, vi regner på. Hofterne i modden pointerer bagud på indånden. Hjertet frem.
taget hele vejen fra. Og nu igen, træk hjertet fra. Og nu får jeg lige vejen. Jeg kan godt fornemme en udvikling i min krop. Mm. Jeg har haft virkelig mange spændinger og sådan noget, men jeg har stort set ingenting. Det var fantastisk. Min ryg og min skulderblad der, hvor jeg har så meget. Så jeg laver yoga så meget, jeg overhovedet kan. Mm. Det skipper en gang imellem selvfølgelig, men at jeg kan mærke, at det er godt for min krop. Ja. Så, og at når man så også kan se den udvikling, ja, så er det jo også en kæmpe motivation faktisk. Altså, følelsen af at synge er bare blevet en helt anden, fordi jeg er blevet meget gladere for at synge. Ja. Af flere årsager, men ja, det har helt sikkert virkelig haft en kæmpe effekt på min stemme. Og nærmest.